Jeg hedder Olafur, og sammen med Minik har jeg lavet værket, og vi har fået en masse hjælp fra folk, der var rigtig motiverede. Så der har faktisk været rigtig mange gange, og kl. 6 i morges var nogle super gode folk fra kommunen her med gaffeltruk, så de var så følsomme med en stor gaffeltruk til at løfte isen ud, og lige så stille sendte den, så det ikke ravnede. Så det vil sige, at der har været mange med til at lave det her. Det handler om selvfølgelig, at vi står på en offentlig plads, hvor der også er plads til at være uenige. Så når I nu går hen og lytter til isen, eller jeg vil foreslå, at I giver isen en ordentlig krammer, og holder om den, og så er der nogen, der tager et billede af jer, ikke? Og så sender I det ud til jeres forskellige netværk, og så siger I, kom ind på Rådhuspladsen, og prøv at mærke, hvordan det føles i virkeligheden. Fordi der er altså forskel på at se på et billede af noget is, og tænke over det, og så står I isen en ordentlig krammer. Og det er jo det, der sker her. Der kommer en klimarapport, og vi læser jo ikke klimarapporten, fordi, eller jeg læser den ikke, for jeg kan ikke forstå, hvad der står i den. Men jeg kan forstå, hvad det vil sige at stå ved siden af sådan en isklump og lytte til den, og mærke den, og mærke den er kold. Jeg stod herovre før, der stod en mand ved siden af mig, som ringede hjem og sagde, nej, kommer I ikke her ind? Der er noget is. Så stod han og kiggede på, hvordan den dryppede sig, og sagde, I skal nok skynde jer lidt. Så der var sådan en lille smule panik. Det var fysisk panik, det var ikke sådan teoretisk panik, men det var sådan rigtigt, han sagde. Fordi den er her til på onsdag, og jeg kunne godt se i morges, da de første kom ud, og det blæste lidt, så smeltede det, det blev virkelig stærkt. Den her, der ligger ned herover, den var altså lidt større i morges. Så jeg vil godt sige, at I kan godt kun nå at komme i morgen også, men må det ikke, at på onsdag, inden vi flytter dem ud på nogle skoler her efter frokosttid, må det ikke, de er så små, at folk kan tage dem med under armen. Som Nick sagde, det synes jeg lige er værd at huske. Vi tager cirka et sekund på Grønland for den slags is, altså så meget som der er her, de 100 tons, at smelte. Jeg vil også byde rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Velkommen til fanisering på Rådhuspladsen. Velkommen og tak i gang til alle dem, der har været med til at støtte det, og det engagement, der ligger i det. Ha' en rigtig god fanisering. Tak. Ikke en ordentlig, men nu har du fået nok.